kyssede mig så inderligt. La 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 la, så inderligt. La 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 la, så inderligt. Fortæller dig, at der er 1000 mil imellem dig og mig. Tror det er for du er stadigvæk akkurat lige så smuk som allerførste gang, da du kyssede mig så inderligt. La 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 la, så inderligt. La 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 la, så inderligt. Kære Vartov Station, kære Frederiksberg, normalt når vi spiller store udsolgte stadionkoncerter rundt omkring hele verden, så plejer det på det her tidspunkt koncerten at være sammen. At jeg spørger publikum om noget på de indfødte sprog, så svarer de højt tilbage. Så lader jeg som om jeg overhovedet ikke kan høre hvad publikum siger. Spørg en gang til, og så plejer jeg at springe fuldstændig i luften, mine damer og herrer. Jeg tænker ikke, der er nogen grund til på sådan en fredag aften på Frederiksberg at springe den del af vores sceneshow over. Så jeg tænker, hvis I er med på den. Jeg tænker, er I med på den? Okay, så tænker jeg lige at prøve at spørge på den her måde. Er der sårbare sjæle til stede, så er det måske meget godt lige at stikke et par vandrundeller i ørerne nu. Men jeg plejer at spørge på den her måde.